Så ja, men så prøver vi med sådan en Peter. Det er mig, der mangler at trykke. Det er mig, der sidder og sover. Ja. Det er sgu også flot, ikke? Oh, det er en flot bil. Ja. Jeg kan godt lide McLaren. Er det en Mitsubishi, der kører foran mig? Det er nogle sjove glasser, vi har fået. Ja, de er blevet blandet godt sammen. Ja. Wow, wow, wow. Der er altså meget godt optræk i den her. Åh! Oh! Hvad er det? Ja. Den er ligesom Ferrari var før, synes jeg. Åh. Oh. Det er ikke så godt. Dobbelt. Ja. Det kan være, den ligger bedre i sving, men nu prøver jeg lige. Ja, det kan også være, at vi skal have varme i dækkene. Ja, det kan godt være. Det er det nok. Hvad skulle du i presset efter? Ja, det skulle lige se, om det var slået ordentligt eller noget? Ja, det var en mærkelig, en økologisk kø. Den er jo en Lamborghini, det er jo sådan en kvæl. Ja. Det er jo oprindeligt traktorer, ja. Nå, det er rigtigt, ja. Nej! Ej, nu slår vi også til mig bag til her. Ja. Eller skubber hedder det. Ja, ja. I husker på sidste omgang. Ja. Hvad siger du? Der er der. Er der døde? Det er svin. Ej. Den er altså svær at køre, den her, synes jeg. Der er et forfra. Nej, nu kører vi. Sæt den bedre ind. Ja, det kan være, den bliver bedre. Ja. Jeg ved ikke, om jeg... Ja, nu er det mig, der ryger. Men jeg tror, du er for ivrig. Ja. Og specielt til den her bil. Ja. Det skal være sådan mere, om jeg ligger om og bare bagved min bølge. Jeg skal sgu ikke ligge bag, men jeg skal ligge forrest, Claus. Det nytter jo ikke noget. Man skal bare tage den lidt med ro i svingene. Ja. Selvom det er svært. Ja, men det er det der med langsommere ro, det er nogle gange, så virker det bare. Men det skal man et eller andet sted også i virkeligheden. Det nytter jo ikke noget, man kommer driftende rundt der. Nej, der er jo meget lykke. Det tager jo meget lidt af. Man skal have nogenlunde den samme fart, som den man overhaler. Der er lidt skarpere vinkel på. Apropos vinkel! Og der var den. Sikker dig? Ja, det gør jeg. Ja, og så... Hold da. Ja, ja. Tre omgang endnu. Kan nu indekæs. Der er den mindste fejl, så har du mig. Nu kommer du allerede. Og det der så også er lidt frustrerende, når man så er foran, så skal man jo helst have så meget fart på som muligt. Ja, det er det. Man er jo bange for at blive overhældet. Ja, det er det noget psykologisk.
Det er da flot, det der. Ja. Så kører man i bryg. Ja. Har du smidt et tår over på over kroppen, eller jeg synes, du ligger lige bagved hele tiden? Nu kører du bare lige så stærkt. Punktering med 200 km i timen. Ja. Hvad med de andre? Kan du se dem i bagspejlet? Nej. Og så har vi alligevel fået lagt bag os. Det er meget godt. Ja. Jeg har også der dukket det ud her. Så kan du komme hurtigt igennem turene, når du finder rytmen. Ja, man skal alligevel... Kan det godt være, man skal ind og fidle lidt, ligesom jeg var med LaFerrari der, med, ja, med suspension og, ja, og downforce. Du nakker mig før mod det, som jeg gjorde ved dig sidst. Jeg når aldrig at komme op i 7. gear på den her. Nej, det er ikke langt nok. Ikke på den her bane i hvert fald. Jamen, jeg vil også huske, hvis man kommer der også. Jeg må også bremse ned, ikke? Ja, det er det. Det må være nogen mellem nu. Men den er simpelthen ikke... Hvor du røg du af? Ja.
være lidt sjovt på et tidspunkt at skrue lidt mere op for de bots der. Ja. Hvis man skulle køre et helt løb, hvor man virkelig skulle kæmpe om det, ikke? Jo, jo. Helt løb, så er det 6 omgang, ikke? Forestil dig at køre 57 omgang. Ja, kæmpe. Hold kæft, mand. Ja, der er en grund til, at Kevin træner, ikke? Jo. Der andre kan klare 6 omgange, så er det ved at dø. Det er det. Nå, det gik sgu da fint. Ja, ja. Det er spændende tider. Det er det. Ja. Det er sgu også meget pænt, at man klarer det. Ja, jamen det er den. Og så har den der downforce der, eller hvad hedder det? Downforce spoileren der. Ja. Spoileren. Ja, som den skyder op, når den skal bremse, og hvad den er alt efter, hvad den skal. Er de virkelig så langt bagefter, så man er nødt til at have så? Ja, det må det jo egentlig være. Ja, det ender med, at det er en hel omgang, vi har taget den med. På 6 omgange, det er lidt voldsomt. Det er nok tæt på det. Nej, det bliver det så ikke en halv omgang. Ja. Ja, ja, og du har da langt bedre lap time, end jeg har. Så... Ja. Jeg er nu meget godt tilfreds med min lap time. Det er 1.38, det var fint. Ja, men før man kan sammenligne den rigtigt, så skal man jo netop have samme bil. Altså... Ja, ja, det er det. Så ja. Det var da ikke så dumt.